Først så synes vi, at det var et rigtig godt spørgsmål, I stillede os. Ja, meget. Ja, og det er jo fordi, at vi tænker, vi presser ikke hinanden. Nej, fordi sådan er vi ikke. Det er mest sådan nogle nuller-ting, som presser hinanden til at ryge og... Ja, D-U-L-A-R, duller. Men det er vi jo ikke. Nej, og vi accepterer hinandens valg, hvis de ikke har lyst til at gøre det. Ja, Og står ikke og siger, kom nu for pokker, gør det. præcis. Det gør vi ikke. Det har vi ikke lyst til. Vi vil ikke udsætte hinanden for sådan nogle grove ting. Er du sikker på, at det her er en god idé, Emma? Ja da. Du vil gerne være kendt, ikke? Så spring for helvede. Der er jo langt ned. Det er lige meget, altså. Der sker jo ikke noget for pokker. Du skal bare lukke øjnene og tælle til 10 og så springe. Kom nu. Er du en tøsepige? Nej. Ej, det er jo sindssygt, det her. Nej, det var jo din idé, det her, ikke? Lover du, jeg bliver kendt? Ja, vi ser det på YouTube, og så sker der alt muligt. Okay. Og så stop. Ej, det er nok en pivskid. Det var jo ikke så slemt, vel? Vel? Altså, det er nok det dummeste spørgsmål, vi nogensinde har hørt. Det er fordi, selvfølgelig gør man det, når man er venner. Ja, altså, det gør man bare. Den er ikke længere. Nej, altså, der. Hjælp, Stine! Jeg har et problem! Kom nu! Jeg kommer nu, Emma. Ej, ved du hvad, det er lige virkelig 2 sekunder. Jeg er klasse, jeg slet ikke få vejret. Ja, hej. Stine! Ja. Men nej, jeg laver ikke Stine! noget. Om vi altid er ærlige over for hinanden. Selvfølgelig er det det. Altså, Ja, ellers kan man jo ikke rigtig bruge veninder til noget. nej, man skal jo ligesom kunne hjælpe hinanden, og så sige, hvis man ikke er enig, og så sige, okay, det der det er måske ikke lige så pænt, eller sige, det der er ikke så godt. Ja, præcis. Altså, ærlighed, det er jo en stor del af et venskab. Ja, med ærlighed når man længst. Ja. Hvordan ser det her ud? Det ser rigtig, rigtig, rigtig godt ud. Okay. Skal jeg så ikke bare tage det på? Det... Jo da, jo. Er det ikke godt? Jo, det er rigtig, rigtig godt. Okay. Super.